Godmorgen alle sammen. I dag er det søndag, og jeg er mega træt. Men jeg har en hel masse ting, jeg skal nå i dag, som jeg tænker, jeg bare tager jer med igennem. Så følg med, og så ser vi, hvad der sker i løbet af dagen. Så jeg tænker, at nu kunne jeg godt tænke mig lige at få ryddet lidt op og få gjort lidt rent, fordi det har jeg simpelthen ikke haft overskud, hvis jeg kunne snakke, så ville jeg have sagt, at det har jeg simpelthen ikke haft overskud til de sidste par dage. Så det ligner simpelthen et bumpet lokum herhjemme. Jeg har haft så meget at lave. I kan lige få lov at se det. Jeg kan se. Åh, det ser forfærdeligt ud. Og jeg skal også have skiftet sengetøj i dag. Ah, men altså. Og der er også sko, der står og flyder over det hele. Så ja. Så jeg tænker bare, for at det ikke tager for lang tid for jer, så sætter jeg en timelap på. Og så ses vi, når vi er færdige med det. Så har jeg fået gjort rent, og jeg har fået støvsuget og lagt en sengetøj på, og jeg har lige været nede med den første tøjvask. Og så tænkte jeg faktisk på, at I har jo slet ikke set min nye lejlighed endnu. Så jeg tænkte, at nu får I lige en hurtig lejlighedstur for at se, hvor jeg bor henne. Så se med! Så det er egentlig her, jeg bor, og jeg synes egentlig, det blev meget flot. Jeg har kun boet her i cirka 3 måneder og fået ja, de fleste kasser tømt ud. Der er kun lige 2 tilbage, men der mangler lidt vitrineskab, og så får jeg så tingene deri, og så kan de komme helt væk, de kasser. Så nu tænker jeg faktisk bare, at jeg lige får noget morgenmad at spise, og så skal jeg ned og træne med Rasmus her senere, og så skal jeg nogle andre ting også. Så lad os finde noget morgenmad.
Så er jeg hoppet i træningstøjet og klar til at komme op og træne med Rasmus. Men inden jeg gør det, så tager jeg lige en tur i Tarpcenteret ind i Matas, fordi jeg skal lige hente nogle ting. Og så bagefter, så ses vi i træningscenteret. Og Matas, de havde lukket, så jeg tænker bare, at vi kører hen til Fitness World, og så mødes vi med Rasmus derhenne. Og så tænker jeg bare, at I får nogle fede klip her, hvor vi træner.